Den her figur viser Danmarks samlede energiforbrug fordelt på energikilder fra 1990 til 2011, og den viser så, at olie, som er den lille hernede, er det største energiforbrug, og den grå, det er kul og koks, og den er også ret stor. De her fossile brændstoffer, de falder og det vedvarende energi, det stiger, det er den grønne heroppe, og det kan være grundet, at vi bliver bedre til at bruge vindmøller og solceller. Ja. Hvis vi så går videre til den næste figur hernede, som viser den samlede danske energiforbrug fordelt på anvendelser, og det er også fra 1990 til 2011, så kan man så se, og de anvendelser, som der udleder mest energiforbrug af vores energiforbrug, det er ikke energiforbrug, og det er den blå produktionserhverv, og det er husholdninger. Ja. Og i 2008, der sker der så et fald, og det er jo så grundet finanskrisen i 2008. Og den her figur, den viser så CO2-udledningen fra Danmark fordelt på energiforbruger fra 1990 til 2011. Og her ser man så, at transport- og produktionserhverv og husholdning sådan er de største. Den der falder mest, de der falder mest, det er husholdning og produktionserhverv, og det kan være fordi, at vi er blevet bedre til at bruge sparepærer og slukke lyset, når vi går, og fordi, at vi er blevet bedre til at isolere vores hus, sådan så at vi bruger lige så meget energi på varme. Og ved produktionserhverv, så kan det også være sådan noget med, at vi er blevet bedre til at udvikle vores maskiner, sådan så vi bruger mindre energi på dem også. Hej hej, det var alt for os.